Regnen var stoppet for et stykke tid siden, men garagen ved Knudsen-familiens hus lugtede stadig af våd asfalt, da Isabella steg ud af bilen alene, med flad hånd på sin 7-måneders mave. Rasmus stod allerede i døråbningen, med det gule lys fra gangen bag sig. Han holdt en brun kuvert, som hun genkendte, endnu inden han åbnede munden. Han spurgte ikke, hvordan konsultationen på hospitalet var gået. Han spurgte ikke, om hun havde brug for hjælp til at tage de 2 trin op til indgangen. Han åbnede bare kuverten og lod billederne falde ned på motorhjelmen. Et for et, langsomt. Som en, der deler spillekort ud ved et bord, hvor resultatet allerede er kendt. Forklar det her for mig, sagde han, med en ejendommelig ro. Af den slags, der kun findes. Når man indeni allerede har besluttet alt, og bare venter på modet til at sige det højt. Isabella så ned. En mand, hun aldrig havde set i sit liv. Siddende ved siden af hende ved et restaurantbord, hvor hun heller aldrig havde sat sine fødder. Datoen i hjørnet af billedet stemte nøjagtigt overens med en eftermiddag. Hun huskede minut for minut i venteværelset på fødegangen, alene. Fordi han havde afløst i sidste øjeblik for at tage en middag med en leverandør. Rasmus, det er ikke, hvad du tænker, sagde hun, og stemmen kom fastere ud, end hun havde forventet. Lad være med at hæve stemmen her, afbrød han. Kastede et hurtigt blik mod vinduet på første sal, hvor hans mors gardin bevægede sig et sekund, før det stoppede. Det var i det øjeblik. Hun forstod en ting, hun ville bære med sig de næste 4 år. Den beslutning var allerede gået gennem en andens hænder, før den nåede hende. Hun bad om at forklare igen, selvom hun vidste, inderst inde, at han ikke ville lytte til svaret denne gang. Hun fortalte, at hun aldrig havde set den mand, at hun ikke anede, hvor billederne kom fra, at han bare skulle ringe til hospitalet, tjekke indgangstidspunktet, spørge hendes egen læge. Rasmus stod der, justerede skjortens manchetknap 3 gange i træk, en gestus hun kendte godt. Han gjorde det altid, når han allerede havde besluttet sig, og kun manglede at sige, du vil ikke engang kende sandheden. Hun sagde, stemmen skælden på en måde. Hun havde ved sig selv. Du vil bare have en god nok grund til at gøre, hvad du allerede har besluttet dig for. Han svarede ikke direkte, tog et af billederne fra motorhjelmen. Så på det igen, som om et Genki ville ændre noget ved det, og lave så det hele tilbage i kuverten med en omhu, der gjorde mere ondt, end noget skrig ville have gjort. Der kommer nogen og henter dine ting i morgen, sagde han. Bliv hos din tante, indtil du får løst det her. Løse hvad? Rasmus, vi får en datter om 8 uger. Han svarede ikke med det samme, blev stående og så ned på garagegulvet, og i et sekund troede Isabella, han ville trække sig. Hans kæbe slappede af 1 millimeter, skuldrene sank lidt, og hun nåede at tage et skridt i hans retning, men så løftede han ansigtet igen, og der var ingen tvivl i hans øjne. Jeg vil ikke opdrage en datter med en sådan usikkerhed i huset, sagde han lavt, næsten talende mere til sig selv end til hende. Isabella bønfaldt ikke. Hun ville huske det senere med en vis bitter stolthed, der var længere om at indfinde sig, at hun ikke faldt på knæ. Hun skreg ikke, løb ikke efter ham, da han vendte ryggen til og gik ind. Hun stod bare stille i garagen med hånden på maven, lyttende til lyden af døren, der smækkede, og lige derefter stilheden, der fulgte efter. Højere end noget skrig ville have været. Hvis du har følt den slags stilhed efter en lukket dør, ved du, at det gør mere ondt end nogen skrigende diskussion. Fortæl mig i kommentarerne, hvor du hører denne historie fra nu, og hvad klokken er hos dig. Vi læser alle. Og hvis du lige er kommet ind på kanalen, tryk for at abonnere. For det Isabella gjorde i de 4 år efter den nat, kommer endnu. 6 måneder før den nat, da maven stadig var for lille til at gænde, var Rasmus kommet hjem med en skævbooket blomster købt i kiosken på hjørnet, af den slags han aldrig rigtig vidste, hvordan man skulle vælge, og havde medet, endnu inden han tog jakken af, at han havde fremskyndet renoveringen af babyværelset, fordi han ikke kunne vente længere. Isabella lå så meget den dag, at hun græd og grin. De 2 sad på gulvet i værelset, stadig fyldt med frisk maling, og planlagde navne, som ingen af dem senere ville bruge. Det var denne mand, hun stadig søgte, uden at ville indrømme det hver gang hun så på den kolde Rasmus, der stod i garagen 4 måneder senere, som om dagen før var blevet fanget et sted inde i den anden, og det bare var nok at finde den rigtige dør for at bringe ham tilbage. Der var ingen dør den nat, kun en brun kuver og en beslutning, der allerede var truffet, et nu, inden hun steg ud af bilen. Hvad ingen fortalte Isabella den nat, var, at Rasmus' beslutning ikke var opstået alene i hans hoved. 2 uger tidligere var Camilla trådt ind på hans kontor med en allerede klar kuvert og sagde, at en betroet kontakt havde samlet dette efter måneders diskret overvågning af Isabella, uden at hun bemærkede det. Rasmus spurgte, Camilla, hvem var denne kontakt? Camilla svarede blot, at det var seriøse folk. Folk, der ikke tog fejl. Og han havde for travlt med en forhandling, der ikke kunne vente. Han spurgte ikke igen. Isabella ankom til sin tantes hus nær midnat. Kufferten var knap lukket, så hurtigt havde hun pakket, og kvinden åbnede døren i natkjole, uden at spørge om noget. Bare trak hende ind og hen til sofaen, før hendes ben gav helt efter. Han ville ikke engang lytte til mig, sagde Isabella. Stemmen knækkede endelig nu, hvor der ikke var nogen til at se hende stærk. Billederne var falske. Jeg ved, de var.
men det betød ikke noget. Han havde allerede besluttet sig, før jeg åbnede munden. Tanten holdt hendes hånd, uden at forsøge at reparere med ord, hvad der ikke kunne repareres på det tidspunkt. Du bliver her, så længe du har brug for det, og i morgen, når solen står op, tænker vi på resten. I dag græder du bare det, du har brug for at græde. Isabella græd, indtil der ikke var flere tårer tilbage, og da hun endelig stoppede, følte hun noget nyt vokse i stedet for fortvilelsen. En lille, men fast beslutning. At den pige, der endnu ikke var født, skulle vokse op med at vide, at hendes mor ikke sad og ventede på, at nogen skulle komme og redde hende. Hun tilbragte den første uge der med dårlig søvn, ventende på et telefonopkald, der aldrig kom. I den anden uge stoppede hun med at vente. I den tredje lejede hun en lille lejlighed nær centrum med det lille, hun havde sparet op. Fordi det at vente i en andens hus begyndte at føles som en måde at fortsætte med at bede om tilladelse til at eksistere. Og hun ville ikke bede om tilladelse til noget som helst mere. 4 år senere havde Isabellas kontor på 7. sal udsigt over havnefronten, hvilket hun stadig syntes var underligt, at det var hendes. Arkitektfirmaet, hun åbnede med de opsparede penge plus et lån, der næsten ikke gik igennem, tegnede nu hotelrenoveringer og facadeprojekter for entreprenørfirmaer, der for 4 år siden ikke engang tog telefonen for hende. På bordet ved siden af de tekniske tegninger lå et fotoalbum vendt mod hende, ikke mod besøgende, med 2 4-årige piger, med krøllet hår, der lignede hinanden, smilende skævt på samme måde. Sofie og Helene var født 6 uger efter den nat i garagen. Den ene trak den anden ud før tid, som om de allerede vidste, de skulle skynde sig. Isabella opdrog de 2 uden at bede Knudsen-familien om noget, ikke en øre, ikke en tjeneste, og det blev med tiden mindre stolthed og mere vane. En mur, hun byggede sten for sten, indtil hun ikke længere huskede, at der engang havde eksisteret tillid på den anden side af den. Bianca, hendes partner, trådte ind i lokalet med 2 kaffer og et smil, som Isabella kendte godt, smil af en, der gemte gode nyheder til sidst. Folkene fra entreprenørfirmaet ringede. De sagde, at projektet for erhvervsbygningen var blandt de bedste, de nogensinde havde modtaget. Bedre end de bedste er ikke det samme som det bedste, svarede Isabella, men smilede for første gang den dag, da hun tog imod kaffen. Du lever sådan, vidste hun, altid et trin under at fejre rigtigt. Jeg fejrer, når det lukker, sagde Bianca, indtil da er det bare arbejde. Bianca smed sig i stolen på den anden side af bordet, uden ceremoniel. På den måde, som kun de, der havde arbejdet sammen fra begyndelsen, tillod sig selv. Du ved, du ikke længere behøver at bevise noget over for nogen. Ikke sandt? Det er 4 år siden, at dette firma har været dit, med hud og hår. Det handler ikke om at bevise, svarede Isabella, organiserende en stak tegninger på bordet. Det handler om aldrig igen at lade nogen beslutte noget for mig, uden at jeg har det sidste år. Hendes mobil ringede, før Bianca kunne svare. Det var banken. Krævede en rate af kontorfinansieringen, der forfaldt om 3 dage. Isabella følte en knuen i maven et sekund, før hun svarede med en stemme, der var fastere, end hun følte indeni. Larte på 10 minutter senere. Lyst. Men med den bitre smag, som kun den, der bærer regningen alene, kender, aldrig at have et net nedenunder, kun sin egen balance. Er alt i orden, Bianca? Spurgte hun, bemærkede ændringen i hendes ansigt. Alt under kontrol, svarede Isabella og vendte tilbage til tegningerne på bordet. For det var sådan, hun vidste, hvordan man håndterede presset ved at arbejde hurtigere, end frygten kunne nå. Klokken 15:00 ringede en kunde og klagede over en forsinkelse i leveringen af et facadeprojekt. Stemmen var alt for høj til et telefonmøde. Isabella lod ham tale ud uden at afbryde, noterede hver punkt på et separat ark, og svarede først derefter, punkt for punkt, med en ro, der fik manden i den anden ende af linjen til at sænke tonen, uden at bemærke, at han havde sænket den. De har ret i 2 af disse punkter, og vi retter det inden fredag, sagde hun. På de 3 andre var forsinkelsen ikke vores. Det var kommunens godkendelse, og jeg har protokollen til at vise, hvis det er nødvendigt. Kunden lagde det på, roligere end han havde ringet. Og Bianca, der lyttede til hele samtalen fra bordet ved siden af, rystede beundrende på hovedet. Du mister aldrig tålmodigheden med de folk. Jeg vil have skrevet tilbage. At skrige tilbage er dyrt, svarede Isabella, mens hun lagde noterarket i den rigtige mappe. Jeg har ikke den luksus. Har aldrig haft. Ugen før, til en julefrokost arrangeret af et stort ejendomsudviklingsfirma, havde en ældre arkitekt, partner i et konkurrerende firma, brugt det meste af aftenen på at forsøge at indlede en samtale med hende ved baren, idet han roste projektet for erhvervsbygningen mere, end det var nødvendigt for at være professionel. Isabella smilede, takkede, svarede høfligt på hvert forsøg. Ved slutningen af aftenen, da han endelig spurgte, om han kunne invitere hende ud at spise en dag, sagde hun, at hun havde en fuld kalender hele dette år. Et år, som hun udmærket vidste, endnu ikke var begyndt. Bianca, der overværede scenen på afstand med et glas i hånden, kommenterede i bilen på vej hjem, at Isabella havde et særligt talent for at lukke døre uden at smække. Jeg lukker ingen døre,
svarede Isabella og kiggede ud af bilvinduet på gaden. Jeg åbner bare ikke dem, jeg ved ikke er risikoen værd. Og hvordan ved du, at de ikke er det værd uden at prøve? Isabella svarede ikke på det. Hun blev siddende og så byens lys passere, tænkende, at det sande svar var, at hun ikke længere stolede nok på nogen mand til at finde ud af, om det var det værd. Risikoen var for stor til at passe ind i en bilsnak efter en fest den morgen før arbejde. Dagen var begyndt som næsten alle andre. Helene sang alt for højt på badeværelset, mens hun børstede tænder. Sofie sad ved køkkenbordet og organiserede farveblyanter efter størrelse, før hun ville spise morgenmad. Isabella havde med tiden lært, at tvillinger ikke betød ens. Helene gik ind i et hvert rum og spurgte alle om deres navn. Sofie observerede et helt rum, før hun besluttede, om det var værd at sige noget. Mor havde Helene spurgt, mens hun serverede morgenmadsprodukter med den forkerte ske. Er det læggetid i dag? Bare en hurtig konsultation for at tjekke den forkølelse, der ikke vil forsvinde, svarede Isabella og rettede den skæve sløjfe i hendes hår. Sofie løftede øjnene fra tallerkenden. Kommer det til at gøre ondt? Det kommer ikke til at gøre ondt, skat. Det er bare at kigge på halsen og ørerne. Sofie rystede på hovedet uden megen overbevisning og vendte tilbage til at organisere blyanterne. Hendes måde at bearbejde alt, der gjorde hende usikker, i stilhed. Med hænderne optaget observerede Isabella det ud af øjenkrogen og fandt det morsomt og en smule bekymrende på samme tid. På den måde, som kun en mor, der opdrager et barn alene, forstår at føle begge dele uden at modsige sig selv. Den aften hjemme flettede Isabella Helenes hår på sengekanten, mens Sofie lå på maven på madrassen ved siden af og læste en tyk dyrebog, der var for stor til hendes små hænder at holde ordentligt. Mor spurgte Helene, hvorfor har vi ikke et billede af far på væggen, som Bia fra skolen har? Isabella stoppede ikke med at flette, fordi ikke alle familier har brug for billeder for at være komplette. Skat, svarede hun, og stemmen lød så trænet, at hun næsten overbeviste sig selv. Sofie, på den anden side af værelset, løftede kun øjnene fra bogen et sekund, som om hun vidste, at søsterens spørgsmål havde åbnet en dør, som deres mor foretrak at holde lukket. Hun sagde intet, vendte bare tilbage til bogen, med den stille og observerende måde, der undertiden fik Isabella til at glemme, at datteren kun var 4 år. Helene gav ikke så lidt op, men hvis han eksisterer, en rigtig far, ikke bare fra en historie eksisterer. Isabella svarede og afsluttede flætningen med en sløjfe, og en dag, når tiden er inde, taler vi om det ordentligt. Nu er det sovetid. Hun slukkede lyset og stod i gangen lidt længere, end hun burde, og kiggede på lyssprækken under døren til pigernes værelse, før hun gik ned for at afslutte et projekt, der skulle være klar til om morgenen. Hun gik gennem stuen, så fotorammen vendte opad på hylden, de 2 piger smilende skævt, og tænkte ikke for første gang, at hun måske holdt for meget tavshed for at beskytte folk, der allerede fortjente at vide mere. Hun satte sig ved bordet i stuen, åbnede sin bærbare computer, men kunne i lang tid ikke se på projektet på skærmen. Hun tænkte på Bianca, på spørgsmålet hun havde stillet tidligere, på det tomme løfte. Isabella altid gav sig selv, at hun ville fortælle pigerne sandheden, når tiden var inde, uden nogensinde at beslutte sig. Faktisk, da den tid kom, lukkede hun den bærbare computer, gned sine trætte øjne og besluttede, at den nat heller ikke var tiden til at løse det. Arbejde først, resten. Da hun kørte ned på den anden side af byen, til Knudsen-familiens penthouse-lejlighed. Rasmus sad ved spisebordet og lyttede til sin mor tale om et bestyrelsesmøde, som han allerede kendte udenad. Birgitte Knudsen skar fisken i for små stykker til en, der sjældent spiste op. Hun talte uafbrudt om, hvordan fusionen med Dewgroppen skulle være på plads inden udgangen af kvartalet. Om hvordan Camilla igen havde været essentiel for at holde investorerne fast i et møde, han havde misset på grund af en anden aftale. Hun er dedikeret til dette firma på en måde, som kun en, der allerede er en del af familien, kan være. Min kære, sagde Birgitte, uden at tage øjnene fra tallerkenden. I en tone så blid, at stikket næsten gik ubemærket hen. Mor. Camilla er ikke en del af familien. Endnu, sagde hun, med et lille smil, der ikke nåede øjnene. Nedenunder, i det gæsteværelse Camilla havde brugt så længe, at det var blevet hendes i alt undtagen navnet. Hun så sig i spejlet og justerede sin ørering. Alene, uden at nogen så. Hun stoppede et sekund, så på sine egne øjne i spejlbilledet. Og et øjeblik mistede hendes ansigt al den fasthed, det viste ovenpå. Hun trak vejret dybt, justerede sin halskæde og satte sit sædvanlige udtryk på plads, før hun gik op til spisestuen igen. Den samme maske trænede i overvis. Så godt inddøvet, at selv hun selv nogle gange glemte, hvor masken endte, og hvor den virkelige person under begyndte. Rasmus svarede ikke. I 4 år havde han lært at lade den slags sætninger passere lige forbi, uden diskussion. Ligesom han havde lært ikke at spørge for meget om visse ting. For eksempel navnet på den mand, Camilla havde henvist til for år tilbage for at udføre diskret efterforskningsarbejde. Da emnet stadig var for frisk til, at nogen kunne røre ved det uden forsigtighed. Han huskede vagt et visitkort uden firmanavn, kun et telefonnummer,
og hvordan Camilla havde insisteret på, at han var den bedste på markedet, hurtig og pålidelig. På det tidspunkt syntes det kun at være en detalje blandt mange andre. I dag, når den tanke strejfede hans sind, fulgte den altid af en ubehag, han ikke kunne navngive, og foretrak ikke at undersøge nærmere. Før han gik ned til middag, havde Rasmus stået et stykke tid på sit eget hjemmekontor og kigget på skuffen under skrivebordet. Den, han ikke havde åbnet i måneder. Inde i den, under en bunke gamle kontrakter, lå en lille trææske med 2 eller 3 billeder, han aldrig havde haft mod til at smide ud eller se ordentligt på. Han og Isabella på en restaurant ved havet. De 2 lå af noget, han ikke længere huskede, hvad det var. Han lukkede skuffen, før han tillod sig at se for meget, og gik ned til middag bærende den ubehag klæbet til brystet. Den samme, der var blevet tungere for hver måned, der gik, uden at han rigtig forstod hvorfor. Uger tilbage ved en lignende middag, havde Birgitte uden omsvøb kommenteret, at det var på tide, han tænkte på en rigtig hustru. En, der forstod at bære efternavnets vægt uden skandale. Rasmus havde spurgt næsten uden at tænke, skandale som hvad? Og hans mor svarede bare med et løftet øjenbryn, på en måde, der sagde mere end nogen fuld sætning ville. Han insisterede ikke på spørgsmålet. Han havde lært, for længe siden, at vise, at hans mors svar altid kom pakket ind i stilhed. Og at hendes stilhed gjorde mere ondt end noget direkte svar. Camilla trådte ind i spisestuen præcis da, med en mappe under armen, og kyssede Birgittes kind, før hun satte sig på den plads, der allerede var hendes. I så lang tid, at ingen længere stillede spørgsmål. Undskyld forsinkelsen. Folkene fra banken vil lige have en detalje mere på plads inden i morgen. Du er en skat, sagde Birgitte. Serverede vin til hende, uden at spørge, om hun ville have. Okia Arberg fra banken har allerede bekræftet sin deltagelse til fredagens møde, spurgte Rasmus. Forsøgte at trække samtalen over på den praktiske side, væk fra familieemnet, som hans mor insisterede på at åbne hver aften. Bekræftet, svarede Camilla, åbnede mappen, men han vil have garanti for, at fusionen ikke vil påvirke bestyrelsesmedlemmerne. I mindst 2 år. Sikkerhed for begge parter. Det løser vi, afbrød Birgitte, før hendes søn kunne give sin mening til kende. Rasmus, du burde lade Camilla styre hele denne del. Hun forstår tal bedre end nogen, jeg nogensinde har ansat. Jeg ved, hvordan jeg skal styre mit eget firma, mor. Jeg ved, du ved det, min kære, sagde Birgitte. I en tone, der kunne lyde både kærlig og skarp på samme tid. Jeg synes bare, du er for træt til at bære alt alene. Det skader ikke at dele byrden med en, der allerede har bevist, at hun bærer den godt. Rasmus svarede ikke. I årevis havde diskussioner med hans mor om den slags kommentarer kun gjort tingene sværere. Og han havde lært uden nogensinde formelt at beslutte at lære det, at vælge sine egne kampe med den forsigtighed, som en, der allerede havde mistet for meget energi i de tidligere. Du er stille i dag, bemærkede Birgitte, og serverede mere vin til sig selv. Noget galt på kontoret, bare trættet. Mor, du er altid træt. På det seneste sagde hun med den tone, der lød som bekymring, men bare noget andet under neden. Siden hvornår? Rasmus svarede ikke på det. Han førte servietten til munden bare for at have en grund til ikke at se på hende i det sekund. For det sande svar, han uden at indrømme det over for nogen, i stigende grad havde tænkt på en nat i Garagen, der burde have været begravet for 4 år siden. Det var ikke et svar, han var klar til at give højt, slet ikke ved sin egen mors middagsbord. Hans mobil vibrerede på bordet, før Birgitte kunne fortsætte emnet om fusionen. Det var et nummer fra familiens privathospital, det samme hvor hans mor fik sin rutinetjek. Rasmus svarede forventet en bekræftelse på en rutineundersøgelse, men stemmen i den anden ende bad med en professionel ro, der kun gjorde tingene mere anspændte, om at han skulle komme derhen snarest muligt, fordi fru Birgitte Knudsen var blevet indlagt med et blodtryksfald under den undersøgelse, hun netop var ved at få. Birgitte, der sad lige foran ham, stadig spisende fisken, kiggede på ham uden at forstå årsagen til chokket i sønnens ansigt, for opkaldet handlede om en undersøgelse, hun havde fået tidligere. Resultatet kom først nu. En af de systemfejl, der forbinder navn og tid forkert, men Rasmus var allerede oppe, tog bilnøglerne. Hjertet bankede hurtigere, ikke på grund af hans mor, der sad der levende og utålmodig, men på grund af en gammel formløs frygt, som den slags opkald altid bragte tilbage. I bilen stoppede ved et rødt lys, der syntes at vare længere end det burde, tog Rasmus sig i at tænke, at hvis der skete noget med hans mor nu, ville han dø uden nogensinde at have spurgt rigtigt om den nat i Garagen, om kuverten, om visikortet uden firmanavn, som Camilla havde givet ham så hurtigt for at løse det, før han kunne tænke ordentligt. Lyset skiftede. Han trådte hårdt på speederen og skubbede tanken ind igen, som han havde gjort i 4 år. Han ankom til hospitalet på 20 minutter, gik gennem receptionen uden at vente på svar fra nogen. Og det var først, da misforståelsen om tidspunktet blev opklaret, da han endelig forstod, at hans mor var i god behold, sad hjemme og spiste aftensmad, at han stoppede på gangen på børneafdelingen for at trække vejret, lænet mod den kolde væg, følte sig dum over at have skyndt sig sådan.
Gangene havde den lugt af håndsprit blandet med genopvarmet kaffe, som alle hospitaler synes at have, og Rasmus stod der et stykke tid, gned ansigtet med begge hænder, forsøgte at forstå, hvorfor et opkald om en systemfejl havde formået at accelerere hans hjerte på den måde. Måske var det bare ophobet træthed. Måske var det noget dybere, han foretrak ikke at røre ved. Det var da, han hørte en sygeplejerske kalde 2 navne ved skranken for meter fra ham. Navne, der stoppede hans verden på en måde, som intet nødopkald havde kunnet. Sofie Knudsen og Helene Knudsen kan komme ind. Lægen er klar. Rasmus vendte hovedet langsomt, som om hans nakke var rusten, og så 2 piger i hånden gå mod konsultationsrummet. Samme krøllede hår, samme lidt forhastede gangart, som han genkendte fra billeder af sin egen barndom, gemt i et album. Hans mor aldrig lod nogen smide ud. Bag dem, med en taske over skulderen og øjnene rettet mod døren til konsultationsrummet, kom Isabella. Hun havde ikke set ham endnu. Rasmus blev stående, hvor han var, ude af stand til at tage et skridt. Og så på de 2 piger, der havde båret hans efternavn i 4 år, uden at han vidste, de eksisterede med det navn. Uden at vide andet end, hvad han havde besluttet at tro på den nat i garagen, som han indtil det sekund troede, han havde lagt bag sig. Hans hjerte, der var løbet løbsk ved en fejltagelse på grund af hans mor, løb nu løbsk af en virkelig grund. Og forskellen mellem de 2 fornemmelser var større, end han kunne bearbejde, mens han stod der. Helene, et skridt foran sin søster, var den første til at bemærke manden, der stod ved væggen og stirrede for intens til bare at være en tilfældig fremmed i en hospitalsgang. Hun stoppede, trak i sin mors ærme og pegede uden ceremoni på den direkte måde, som kun et 4-årigt barn kan have. Mor, den mand kigger på os. Sofie, trukket tilbage af sin mors hånd, klemte bare fingrene lidt hårdere om Isabellas uden at sige noget. Hendes måde at reagere på alt, hvad hun følte, var underligt i luften, endnu inden hun forstod grunden. Isabella løftede øjnene fra sin mobiltelefon bare for at tjekke, om pigerne var kommet til den rigtige dør. Og det var da, hun så ham. Stående, kiggende. Afstanden mellem de 2 blev pludselig for lille til en hospitalsgang. Og hun følte hele sin krop træffe en beslutning, endnu inden hendes hoved var færdig med at bearbejde, hvad hun så. Hun skreg ikke hans navn, tog ikke et skridt tilbage, ej heller frem. Hun stod bare stille, med den samme ro, som han selv havde brugt den nat i garagen for 4 år siden, og sagde, lavt nok til ikke at skræmme pigerne, højt nok til, at han hørte hvert ord. Det er ikke her, vi skal tale om det, Rasmus. Og når vi taler, bliver det ikke på den måde, du er vant til at træffe beslutninger alene. Isabella tog pigerne med ind i konsultationsrummet uden at se sig tilbage, men hun følte vægten af Rasmus' blik gennem hendes ryg, indtil døren lukkede. Konsultationen var rutine. En forkølelse, som Helene ikke havde sluppet af med i 10 dage. Men hendes hjerte bankede, som om hun var ved at underskrive en kontrakt, hun først ville forstå efter at have læst den med småt. Lægen undersøgte halsen, ørerne, ordinerede en hostesaft og sendte de 2 hjem med anbefaling om hvile. Og Isabella nikkede til hver instruktion, udledt i sårene høre halvdelen af, hvad der blev sagt. Hele hendes hoved var stadig fanget i gangen udenfor. Da de kom ud, 15 minutter senere, han var der stadig. Siddende på en plastikstål i receptionen. Albuer på knæene, kiggende på gulvet, som en, der har øvet en sætning i lang tid. Han rejste sig, så snart han så de 3. Isabella, kan jeg tale med dig et øjeblik? Pigerne er ikke et emne for en hospitalsgang, svarede hun uden at stoppe. Mens hun justerede Sofies taske på skulderen, fulgte han hendes skridt til elevatoren, holdende tilstrækkelig afstand for ikke at skræmme pigerne, men tæt nok til ikke at lade samtalen dø. Så aftal et sted. En dag, en time, hvad du vil. Jeg har bare brug for 10 minutter. Isabella trykkede på elevatorknappen og så på nummeret, der faldt, uden at svare. Det var Sofie, der holdt hendes hånd med en fasthed, der afslørede, at hun allerede forstod mere af verden, end hun burde for sin alder, der brød stilheden. Mor, kender den mand os? Rasmus åbnede munden for at svare, men Isabella var hurtigere. Han har kendt din mor i lang tid, skat. Det her er voksensnak. Helene kiggede på ham med den ufiltrerede nysgerrighed, som små børn har. Er du hendes ven? Det har jeg været, sagde han. Og noget i hans stemme brød lidt i det ord. Jeg håber, jeg kan blive det igen en dag. Elevatordøren åbnede. Isabella gik ind med pigerne, og inden den lukkede igen, lagde Rasmus let sin hånd på kanten og holdt den et sekund længere, end han burde. Fredag, sagde han. Jeg tager til parken af dit kontor. Fredag kl. 17:00. Hvis du vil møde op, er jeg der. Hvis ikke, insisterer jeg ikke igen. Døren lukkede mellem de 2, før hun besluttede, om hun ville svare. Hvis du nogensinde har været splittet mellem at smække døren i hovedet på nogen og lade en sprække stå åben bare for at se, hvad personen gør med den, så fortæl herunder, hvad du har valgt i livet, og skriv, hvor du hører det fra nu, og hvad klokken er hos dig. Vi læser alle kommentarer. I bilen på vej hjem. Helene slap ikke emnet. Mor, den mand virkede ked af det. Gjorde han noget slemt mod dig? Isabella kiggede på hende i bagspejlet. Valgte ordene med den omhu, man bruger, når man går på tyndt is. Han troede på noget, der ikke var sandt. Skat,
og når man tror på det forkerte, så sover man nogle gange dem, man elsker, uden at lægge mærke til det. Sophie, tavs på bagsædet, kiggede bare ud af vinduet, gemte informationen, som hun gemte alt, uden at kommentere med det samme, for at bearbejde det senere, alene i sit eget tempo. Den aften kunne Isabella ikke afslutte projektet, der skulle være klar om morgenen. Hun sad i køkkenet, efter pigerne var faldet i søvn, og kiggede på sin mobil uden at skrive noget, mens hun genkaldte Rasmus' ansigt, da han stod i gangen. Det var ikke vrede, hun følte nu, eller i hvert fald ikke kun det. Det var en slags gammel træthed, fra en, der har båret et helt hjem alene for længe til at huske, hvordan det var at dele byrden. Hun tog mobilen frem 3 gange, åbnede kontaktlisten og opgav, før hun fandt hans nummer, fordi hun ikke længere vidste, om hun stadig havde hans nummer gemt. Og den tvivl alene sagde mere om de sidste 4 år, end nogen tale ville kunne. På den anden side af byen trådte Rasmus ind i huset og fandt Camilla i stuen, siddende i sofaen med en åben dokumentmappe i skødet, som hun altid gjorde, siden hun uden at det formelt blev besluttet, var blevet den, der løste halvdelen af firmaets sager, som han ikke havde tålmodighed til at løse. Du forsvandt hele eftermiddagen, sagde hun uden at løfte blikket fra mappen. Vi missede opkaldet med folkene fra banken. Jeg så min døtre i dag, Camilla. Hendes pen stoppede midt på den linje, hun underskrev. Kun et øjeblik så hurtigt, at hvis Rasmus ikke var vant til at være opmærksom på forhandlingsdetaljer, ville det være gået ubemærket hen. Hvilke døtre? Rasmus, Sofie og Helene. På hospitalet. De er 4 år. Isabellas øjne. Min mors måde at gå på, da hun var lille. Jeg så det. Camilla lukkede mappen langsomt. Det må have været et chok, sagde hun med en stemme, der forsøgte at lyde omhyggelig og var en tone under, hvad den burde være. Efter alt, hvad hun gjorde, Rasmus satte sig i lænestolen over for hende, gnidede sit ansigt med begge hænder. Var det virkelig det, hun gjorde, Camilla? Nogle gange tænker jeg på den nat, og kan ikke huske at have set mandens ansigt på billedet tæt nok til at svære, at det var ægte. Camilla rejste sig. Gik hen til baren i stuen for at hælde et glas vand op, som hun ikke ville drikke, bare for at have ryggen vendt mod ham et sekund. Da hun talte igen, havde stemmen genfundet sin sædvanlige kontrol. Du var der, sagde hun. Du så det med dine egne øjne. Jeg så, hvad de viste mig, svarede han lavt. Hun vendte sig igen mod ham, og ansigtet var allerede normalt. Udtrykket af en, der tager sig alt. En, der aldrig misser et møde. Rasmus, jeg ved, at det at se pigerne rørte dig, men lad det ikke omskrive noget, der allerede er sket. Du havde beviserne i hånden, og hvis beviserne var forkerte. Camilla stod stille et sekund længere, end hun burde, før hun svarede. Hvorfor skulle de være forkerte? Jeg ved det ikke, sagde han og kiggede på det urørte glas vand i hendes hånd. Jeg ved bare, at i 4 år har jeg ikke sovet en eneste nat. Og i dag, da jeg så de 2 piger, var det første gang, jeg kunne navngive årsagen. Jeg stolede ikke nok på mig selv til at tjekke, før jeg træder en beslutning. Jeg stolede på en anden. Gå i seng, Rasmus, i morgen taler vi bedre om det. Med et udvildet hoved, sagde Camilla, idet hun lagde mappen under armen og gik op ad trappen uden at vente på svar. Han blev alende i stuen i lang tid, kiggede op i loftet, følende at noget inde i ham havde flyttet sig den dag og ikke ville vende tilbage til det gamle sted så let. Isabellas kontor modtog e-mailen tirsdag morgen, underskrevet af en projektleder, der ikke havde et vigtigt navn, kun logoet i sidefoden. Diskret, elegant. 3 bogstaver, der fik hendes hånd til at stoppe midt i en mundfuld kaffe. Knudsen-gruppen. Ejendomsudvikling. Invitation til projektkonkurrence for renovering af Hotel Bella Vista. Bianca, hendes partner siden firmaets 2. år, trådte ind i lokalet uden at banke på, som hun altid gjorde med sin egen mobiltelefon som bevis på sejr. Har du set det? De har inviteret 3 arkitektfirmaer til at konkurrere, og vi er på listen. Isabella, det er den største kontrakt, vi nogensinde har fået. Jeg har allerede undersøgt de 2 andre konkurrenter. Et af dem er Erik Dahls firma, der lukkede 2 hoteller sidste år. Det bliver svært. Isabella genlæste navnet på entreprenørfirmaet 3 gange, som om bogstaverne ville ændre sig 4. gang. Det er hans families firma, sagde hun, uden at tage øjnene fra skærmen. Bianca stoppede. Rasmus, hans fars, som nu må være hans, eller hans brors, eller hvem der nu driver det nu. Vil du afvise? Isabella var stille et stykke tid. Fingrene bankede let på bordkanten. At afvise den kontrakt ville være professionelt vanvid. Hendes firma var vokset hurtigt, men ikke hurtigt nok til at afvise et projekt af den størrelse, bare på grund af et efternavn, der stadig gjorde ondt at høre. Og der var også noget andet. Noget hun ikke sagde højt til Bianca i det øjeblik. En lille, skarp del af hende ønskede at gå ind i det mødelokale og vise præcis, hvem hun var blevet, uden at have brug for nogen Knudsen til det. Send for slaget, sagde hun endelig. Vi vil konkurrere. Og Bianca, jeg vil have det bedste materiale, vi nogensinde har produceret. Uden fejl. Uden detaljer. Der er malplaceret. De får ingen anden grund end kvaliteten til at træffe denne beslutning. Bianca smilede, allerede noteret på sin mobiltelefon. Det er den Isabella, jeg kender.
De følgende 3 dage blev et kapløb mod tiden på kontoret. Isabella gennemgik den digitale model for 5. gang torsdag aften, alene, efter alle andre var gået hjem. Justerede vinklen på lyset, der kom ind gennem projektets glasfacade, indtil det var præcis, som hun så det for sig. Ringede til sin tante. Bad om at få pigerne den næste morgen, og fortalte ikke rigtigt hvorfor. Sagde bare, at det var et vigtigt møde. Den slags små løgne, hun blev mere og mere træt af at fortælle. Præsentationsmødet blev aftalt til fredag morgen på entreprenørfirmaets hovedkontor. En glasbygning på Kalvebod Brygge, som Isabella aldrig havde sat sine fødder i før. Hun trådte ind i lokalet med den digitale model klar. Den trykte på T-følge. Og en grå habit, som hun valgte velvidende, hvilken effekt hun ønskede at skabe. Birgitte Knudsen sad for bordenden. Tyndere end Isabella huskede hende. Ringene på fingrene var stadig de samme. Ved siden af hende, Camilla. Med en skriveplade i hånden og det samme smil fra en, der allerede havde besluttet resultatet, før præsentationen overhovedet begyndte. Birgitte genkendte hende først, og ansigtet forblev upåklageligt neutralt. Kun øjnene blev en anelse hårdere. Isabella, hvilken overraskelse. De må have modtaget min portefølje sammen med invitationen, svarede Isabella. Klemte den hånd, Birgit rakte ud af høflighed. Ikke af lyst. Jeg fandt det mærkeligt, at mit tidligere navn ikke fremgik af dokumenterne. Men jeg forestiller mig, at indkøbsdermed kun arbejder med professionelle data. Det var en lille høflig stikpille. Præcis stor nok til at ramme uden at virke som et slag. Camilla pressede læberne sammen. Skal vi begynde, sagde hun. Trak stolen tilbage med mere kraft end nødvendigt. Før Isabella begyndte, nævnte en af assistenterne i forbifarten, at Erik Dahls firma havde præsenteret dagen før med et aggressivt tidsplanforslag, lovede at levere renovering på 2/3 af den tid, markedet normalt tog. Isabella følte en knugen i maven et sekund. En for kort frist betød næsten altid dårligt udført arbejde, og hun ville ikke konkurrere ved at sænke kvaliteten bare for at vinde på tidsplanen. Hun besluttede, der og da, at ændre rækkefølgen af præsentationen, ikke begynde med design. Men med den tekniske gennemførlighed gjorde det klart fra første sætning, hvorfor hendes tidsplan var realistisk, og konkurrentens ikke var. Isabella præsenterede projektet uden at snuble over et eneste år, talte om bæredygtighed, om gæsteflow, om hvordan hun ville bevare hotellets historiske facade uden at miste energieffektivitet. Gennemgik slide for slide med en sikkerhed, der fik selv en af de mere stille assistenter i rummet til at notere noget 2 gange. Birgitte stillede tekniske spørgsmål og forsøgte at finde en åbning, men fandt ingen. Til sidst var det hende selv, der brød protokollen. Har du bygget alt dette alene? Spurgte Birgitte, og det lød ikke som ros. Det lød som en undersøgelse. Alene med mine døtre hjemme. Ja, svarede Isabella, så direkte på hende. De ved, hvordan det er, forestiller jeg mig. De opdragede også en søn alene, da deres mand foretrak at være mere uden hjemme. Stilheden, der faldt i lokalet, varede kun 3 sekunder, men det føltes meget længere. Camilla åbnede munden for at sige noget og lukkede den igen. Vi vil analysere forslagene og vende tilbage inden udgangen af måneden, sagde Birgitte. Rejste sig først, afsluttede mødet før den aftalte tid. På gangen, mens hun ventede på elevatoren, nåede Camilla Isabella. Interessant, at du dukker op nu. Lige på det tidspunkt, hvor Rasmus har spurgt til dig. Isabella var ikke med blikket. Interessant, at du ved præcis, hvornår han spørger til mig. Camilla smilede. Et smil, der ikke nåede øjnene. Vi passer godt på hinanden. Denne familie er ikke let at komme ind i. Jeg prøver ikke at komme ind noget sted, svarede Isabella, da elevatordøren åbnede. Jeg leverer bare et bedre projekt end dine 2 andre konkurrenter. Resten af jeres problemer løse indbyrdes. Jeg håber, at projektet virkelig taler for sig selv. Så sagde Camilla i en tone, der lød mere som en trussel end en afsked. Døren lukkede mellem de 2, og Camilla stod der og så nummeret falde med et udtryk, som hvis nogen havde været tæt nok på til at se det, ville have genkendt som en frygt forklædt som foragt. Hun tog mobilen op af lommen, skrev en besked, slettede den, før hun sendte den, og lavede telefonen tilbage med lidt rystende hænder. En detalje, som ingen af de mennesker, der passerede hende på gangen i det øjeblik, lagde det mærke til. Fredag kl. 17:00. Isabella dukkede op i parken med de 2 piger, idet hun hele vejen sagde til sig selv, at hun ville gå, hvis tingene bare gik lidt skævt. Hun havde kæmpet med sig selv hele ugen om, hvorvidt hun skulle gå eller ej. Skiftede mening omkring 6 gange og besluttede sig endeligt, da Helene aftenen før igen spurgte, om hun skulle se den triste mand fra hospitalet. Rasmus var der allerede siddende på en bænk nær springvandet, klædt mere simpelt, end Isabella huskede ham ved nogen lejlighed. En ensfarvet t-shirt, sneakers, intet af den upåklagelige habit, han altid bar, selv i weekenden. Han rejste sig, så snart han så de 3, uden at nærme sig for hurtigt, som en, der ved, at enhver forkert bevægelse kan lukke den eneste dør, der stod på klem. Hej,
sagde han og satte sig på hu for at være i pigernes højde. Jeg er Rasmus. Helene, altid mere løsnet end sin søster, svarede først. Er du mors vand? Det har jeg været, sagde han. Og noget i hans stemme brød lidt i det ord. Sofie stod bag Isabellas ben. Observerede med den mistænksomme måde, som hendes mor genkendte fra sig selv. Rasmus pressede ikke på, satte sig på jorden af gyngen, lod Helene vise, hvordan hun selv kunne gynge, og var, lidt efter lidt, i løbet af 20 minutter, ærbred nok plads til, at Sofie også nærmede sig, dog uden at smile. Han tog en pakke kiks op af rygsækken, tilbød uden at insistere, og da Helene tog 2 på en gang, lå han på en måde, som Isabella ikke havde hørt i 4 år. En latter, der stadig havde den samme lyd som før, bare lidt mere træt. Isabella sad på en nærliggende bænk, overvåget af bevægelse, kroppen spændt som en udstrakt snor. Da Rasmus rejste sig for at skubbe Helenes gynge, så han på hende over pigernes skuldre. Tak, sagde han lavt. Kun til hende, fordi du kom. Det ændrer en til et, Rasmus. Og det, har du nogen idé om, hvor mange år vi har mistet? Jeg har, sagde han. Og stemmen lød mere revnet, end han havde tænkt sig. Hver dag siden i går har jeg haft den fornemmelse, og der er intet, jeg kan gøre, der giver den tid tilbage. Jeg kan kun prøve ikke at miste mere. Det var da Sofie, legende i sandet der tæt på, talte uden at løfte blikket, med den børnesindede ærlighed, der ikke filtrerer, hvad der gør ondt. Må græde om natten, da vi var babyer. Jeg husker det. Isabella følte sit ansigt varme. Du kunne ikke huske det, skat. Du var for lille. Jeg husker lidt, insisterede Sofie, uden nogen ondskab. Bare fortalte en kendsgerning. Rasmus stod midt på legepladsen, med hånden stadig på gyngen, kiggende på Isabella over datterens hoved, og det, der passerede over hans ansigt, var ikke overraskelse. Det var noget andet. Tungere. Efter den slags, det tager tid at fordøje. Han bøjede sig ned til Sofies højde, uden at røre hende. Respekterede den afstand, pigen instinktivt holdt. Din mor er den stærkeste person, jeg kender, sagde han. Kiggede på Sofie, men talte. Virkelig. Til Isabella. Hvis hun græd om natten, var det fordi, hun sparede al sin styrke til dagen. Til at passe jer 2. Det er ingen svarhed. Tværtimod. Vi burde gå, sagde Isabella. Rejste sig for hurtigt. Kaldte på pigerne. Stemmen mere grådkvalt, end hun ville indrømme. Hun fik dem med til bilen uden at sige mere til Rasmus. Men Sofies kommentar og hans svar klæbede sig til hende hele vejen hjem. Som en sten i skoen, som hun ikke kunne stoppe med at føle. Den aften, efter pigerne var faldet i søvn, sad Isabella på verandaen med et glas vin, som hun knap rørte. Tænkte på, hvor mange gange hun alene havde besluttet, at hun allerede vidste alt, hvad hun behøvede at vide om, hvem Rasmus var blevet. Og hvordan den lille gestus i parken, på hu ved siden af datteren, havde rodet op i en sikkerhed, hun havde båret i 4 år som en solid klippe. De følgende 2 uger forløb i en ny og ubehagelig rutine. Den slags Isabella ikke rigtig vidste, hvordan hun skulle navngive. Rasmus sendte besked en gang om ugen, aldrig mere end det. Spurgte altid om pigerne før noget andet, hvordan Helens returkonsultation var gået. Om Sofie stadig var vred på ham for at have trådt uforvaren på det sandslot, hun havde bygget i parken. Isabella svarede kort, nogle gange en dag senere, men hun svarede, og den lille ændring fra total stilhed til korte svar virkede allerede, for hende selv, som en større overgivelse, end hun var klar til at indrømme højt. Bianca bemærkede ændringen, før Isabella indrømmede det for sig selv. Du smiler igen til din mobil, kommenterede hun en dag. Læg den mappe på bordet. Har ikke smilt sådan, siden før jeg kendte dig. Og jeg har kendt dig i 4 år. Det er ingenting, svarede Isabella. Lad mobilen væk for hurtigt til at være sandt. Jeg sagde ikke, det var noget. Jeg sagde bare, du smilte. Bianca satte sig i sin sædvanlige stol, kiggede på hende med den blanding af ømhed og stikpiller, som kun en partner gennem mange år kan have. Vær bare forsigtig. Ja, ikke nødvendigvis med ham. Med dig selv. Du bygger mur hurtigt. Men du falder også hurtigt sammen, når du beslutter dig for at stole på nogen. Jeg ved, hvordan jeg skal passe på mig selv, Bianca. Jeg ved, du ved. Jeg sagde det bare, fordi jeg holder af dig. I en af disse udvekslinger spurgte han, om han måtte tage pigerne med i zoologisk her en lørdag, alene. Bare for at de kunne få tid til at lære ham at kende uden Isabellas opmærksomhed overvågende hver bevægelse. Hun tog 2 dage om at svare, og da hun svarede, var det kun med en betingelse. Den første frokost sammen, alle 4, på et offentligt sted, for at se, hvordan det ville gå, før hun ville lade ham tage pigerne alene med. Frokosten fandt sted en søndag på en simpel pizzeria, som Helene valgte, fordi der hang et indstiksspil på væggen. Det var akavet i starten, fyldt med stilhed, som ingen rigtig vidste, hvordan de skulle fylde ud. Men midt under desserten fortalte Helene allerede Rasmus, med overdrevne detaljer, hele handlingen i en tegnefilm, han aldrig havde hørt om. Og han lyttede med en så ægte opmærksomhed, at Isabella tog sig i at observere ham mere end sin egen mad på tallerkenden. Isabella, sagde han lavt, mens pigerne skændtes om et pizzastykke. Jeg vil bede dig om noget, ikke for mig, men for at du kan sove bedre.
Lad mig hyre en uafhængig efterforsker, end du selv vælger, uden at jeg har nogen kontakt til ham, bare for at genbesøge den sag fra 4 år siden. Jeg er nødt til at forstå, hvad der virkelig skete. Isabella så på ham i lang tid, før hun svarede. Hvorfor nu? Fordi jeg før ikke ville vide svaret, sagde han. Og nu kan jeg ikke leve uden at vide det. Hun svarede ikke med det samme, men gemte den anmodning et stille sted i sit hoved, uden endnu at vide, at svaret ville komme af sig selv, uden at nogen skulle hyre en efterforsker. Samme aften, tilbage hjemme, fandt Rasmus Camilla ventende i køkkenet med et glas vin allerede skænket til ham, som hun altid gjorde, når hun ville tale om noget vigtigt. Hvordan var frokosten med dem? Spurgte Camilla. Lidt for spændt til en, der bare startede en samtale. Den var god, svarede han. Satte sig ved bordet uden at røre glasset. Den var faktisk rigtig god. Pigerne er utrolige. Det er dejligt, sagde hun, men tonen matchede ikke sætningen. Camilla. Jeg bad Isabella om at lade mig hyre en uafhængig efterforsker for at genbesøge sagen fra 4 år siden. Glasset i hånden stoppede i luften et sekund, før det nåede til munden. Hvorfor det? Rasmus, er det ikke nok, hvad du allerede ved? Jeg ved ikke længere, hvad jeg ved, sagde han. Så direkte på hende for første gang i den samtale. Jeg ved bare, at jeg lukker øjnene og kan ikke længere tydeligt huske den aften, du bragte mig de billeder. Jeg kan ikke huske dit ansigt, da du rakte mig kurten, og det generer mig. For jeg burde huske noget af den størrelse. Jeg burde huske hver detalje. Siger du, at jeg løj for dig? Spurgte Camilla. Stemmen steg let. Mere defensiv end såret. Jeg siger ikke noget endnu, svarede han. Rejste sig. Efterlod glasset urørt på bordet. Jeg siger bare, at jeg vil finde sandheden. Uanset hvad den måtte være. Og jeg har brug for, at du forstår, at det ikke handler om dig, Camilla. Det handler om, at jeg har levet 4 år med en beslutning, jeg måske aldrig skulle have truffet på den måde. Han gik op ad trappen uden at vente på svar, og Camilla blev siddende i køkkenet, alene. Kiggede på hans urørte glas vin på bordet i meget længere tid, end noget Vinglas fortjente. Opkaldet kom en tirsdag aften, fra et nummer Isabella ikke genkendte. Hun tog næsten ikke telefonen, for træt efter en hel dag med møder. Men noget fik hende til at trykke på den grønne knap. Er de Isabella fra firmaet, der skal renovere Hotel Bella Vista? Ja, det er mig. Hvem er det? Mit navn betyder ikke noget nu. Jeg arbejdede for et privat efterforskningsbureau, og jeg har noget, jeg har båret på i 4 år, som jeg er nødt til at slippe ud, før det kvæler mig helt. Isabella satte sig langsomt ned på køkkenstolen. Hjertet accelererede på en måde, hun genkendte, men ikke ville navngive endnu. Jeg blev hyret i Totosinde og 22 til at lave en fotografisk dossier. En mand poserer med en gravid kvinde på en restaurant. Redigerede billeder for at ligne et møde. Den person, der betalte for tjenesten, er ikke den, der optræder på billederne. Isabellas hånd klemte mobiltelefonen så hårdt, at knoerne blev hvide. Hvem hyrer dig? En kvinde. Arbejder for en rig familie. Efternavn Knudsen. Jeg har betalingsbeviset gemt. Bæsket udvekslingen også. Jeg har været tavs hele denne tid, fordi jeg var bange for at miste andre vigtige kontrakter med klienter, der var knyttet til hende. Det er et lille netværk. Denne verden er privat efterforskning for rige folk. Alle kender alle. Men jeg så en reportage om dit firmas vækst. Om at du nægtede at give op selv efter alt. Og jeg kunne ikke længere være tavs. Jeg har også en datter. Jeg sover ikke ordentligt ved tanken om, hvad jeg hjalp med at ske med dig. Isabella førte sin fri hånd til munden. Følte hele sin krop ryste på en måde, der ikke længere var ren vrede. Det var vægten af 4 hele års liv, der kunne have været anderledes. Kom pludselig, som en bølge hun ikke så forme sig ud på had, før den var over hende. Send alt til min e-mail. Lykkedes det hende at sige, stemmen fastere, end hun troede, hun kunne frembringe i det øjeblik. Alt. Hver besked. Hver bevis. Hver billede, du stadig har gemt. Jeg sender det i dag. Og fru Isabella, undskyld. Jeg burde have sagt det før. Meget før. Opkaldet afbrudt. Isabella sad i det mørke køkken, kiggede på mobiltelefonen. Som om den kunne eksplodere når som helst, følte en mærkelig ro indtage hende. Den slags, der kun kommer, når den stærkeste storm allerede er passeret indeni og ikke har efterladt mere at ryste. Hun blev siddende sådan i lang tid, uden mod til at åbne e-mailen, som om at udskyde også kunne udskyde størrelsen af det. Hun ville føle efter at have læst. Tænkte på de 4 halvdage med fødsler. Tænkte på Sofie, der spurgte, om det ville gøre ondt. På Helene, der spurgte, om faderen virkelig eksisterede. Tænkte på hver husleje betalt med egen sved. Hver møde, hvor hun måtte være for hård, bare for at blive taget alvorligt. Intet af det behøvede at være sket, som det skete. Dog når hun kiggede tilbage, kunne hun heller ikke helt fortryde vejen, for det var på den, hun byggede den kvinde, der i dag vidste, hvordan man rejste sig alene fra et hvert fald. Hun åbnede e-mailen 20 minutter senere. Dokumenterne var der, en skærmoptagelse af samtalen, der viste aftalen om tjenesten. Et bankoverførselsbevis med et navn. Hun genkendte med det samme. Og 3 fotos af den samme mand fra de originale fotos. Uden redigering. Poset alene i et studie. Klart hyre til at.
Navnet på betalingsbeviset var Camilla Due. Isabella blev siddende og kiggede på skærmen i en tid, hun ikke kunne måle. Græd ikke, skreg ikke, følte bare. Langsomt, en dør åbnede sig inde i hende. En hun havde låst for 4 år siden og svoret aldrig og skulle låse op igen. Og sammen med døren kom også en kold klarhed, næsten kirurgisk, om hvad hun skulle gøre med det. For hun ville ikke spille vreden på at skrige ud i vinden. Hun ville bruge den på en måde, der gav udbytte. Hun ringede til Rasmus, inden hun klart havde besluttet, hvad hun ville sige, når han tog telefonen. Han tog telefonen på andet ring. Stemmen overrasket over at se hendes nummer på skærmen. Isabella. Er der sket noget med pigerne? Pigerne er i orden, sagde hun. Langsomt. Valgte hvert ord som en, der går på knust glas. Men jeg har brug for, at du kommer til mit kontor i morgen tidlig. Allene. Jeg vil vise dig noget, der burde være noget, der for 4 år siden. Isabella. Hvad er det? Du skræmmer mig. Ej, Morgan, gentog hun. Og hendes stemme skældede ikke en eneste gang. I morgen vil du forstå, hvorfor jeg aldrig bønfaldt dig om at tro på mig. Hun lagde på, før han kunne spørge mere, og blev stående i det mørke køkken. Med e-mailen stadig åben på skærmen. Vidne, at fra det opkald ville intet i de 2 familiers liv nogensinde blive det samme igen. Og vidne også med en kold sikkerhed, at hun endnu ikke havde besluttet, hvad hun ville gøre med hende. At kvinden, der havde bestilt det, endnu ikke havde betalt noget for det, hun havde forårsaget. Rasmus bankede på glasdøren til Isabellas kontor kl. 8:00 præcis. Med jakken stadig krøllet efter en nat, han havde tilbragt siddende på verandaen derhjemme uden at kunne sove. Isabella havde allerede været der siden kl. 6:00. Ikke fordi hun behøvede at komme så tidligt, men fordi hun ikke havde kunnet sidde stille hjemme og vente på, at uret gik. Hun havde brugt natten på at beslutte sig for sætning præcis, hvad hun ville sige og hvad hun ikke ville sige. Og var kommet til den konklusion, at mindre var mere. Lad dokumenterne tale og gemme sine egne ord til det øjeblik, hvor de virkelig var noget værd. Hun åbnede døren uden hilsen. Pegede på stolen på den anden side af bordet og vendte den bærbare computer mod ham, før nogen af dem sagde noget. Læs, sagde hun, fra start til slut. Jeg gentager intet 2 gange. Rasmus læste. Så samtalen mellem Camilla og efterforskeren. Så overførselsbeviset. Så de 3 fotos af den hyrede mand, Allene. I et studie lejet per time. Hans hånd rystede på musen, da han nåede det sidste billede. Det samme, han havde smidt på motorhjelmen for 4 år siden. Nu ved siden af originalen uden redigering, side om side, som 2 versioner af samme løgn. Det kan ikke være sandt, sagde han. Men stemmen var for svag til at være en virkelig benægtelse. Navnet på kvitteringen er Camilla Due, svarede Isabella, uden noget i stemmen, men heller ikke med skrigende vred. Hun betalte for, at nogen skulle posere med mig ved et restaurantbord, jeg aldrig har besøgt. Du troede mere på det, end du troede på 4 års ægteskab. Rasmus lukkede langsomt den bærbare computer, som om bevægelsen kunne fortryde det, han lige havde læst. Han så længe på sine egne hænder. Og da han løftede ansigtet igen, var øjnene røde, men han lod ingen tårer falde foran hende. 4 år, sagde han næsten til sig selv, 4 fødselsdage, jeg mistede. Deres første skridt, deres første ord. Alt sammen, fordi jeg besluttede at stole på den forkerte person mere, end jeg stolede på dig. Jeg forsøgte at fortælle dig sandheden den aften, sagde Isabella uden at blødgøre noget. Du lod mig ikke afslutte en eneste sætning. Og Isabella, svarede han, stemmen knækkede næsten. Og der er ingen undskyldning, der kan rette op på det. Jeg kan kun love, at jeg fremover lytter til inden, før jeg beslutter mig for noget. Jeg har brug for, at min mor hører det fra din mund, sagde han til sidst. I dag, før jeg mister modet til at konfrontere dem begge. Dig og Camilla, rettede hun og lukkede skærmen på den bærbare computer. Din mor kommer ind i samtalen, når jeg beslutter, at det er hendes tid. Rasmus stod og så på hende fra den anden side af bordet. Og et sekund virkede det, som om han ville sige noget om de 4 år, om undskyldning, om alt det, han havde gemt uden mod til at slippe ud. Men Isabellas ansigt levnede ingen plads til den slags samtale i det øjeblik. Kun til handling. Han slugte årene og nikkede. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Intet. Indtil videre, svarede hun, rejste sig og gik hen til vinduet. Bare du ikke advarer nogen om, at jeg allerede ved det. Jeg vil se deres ansigter, når de opdager, at deres løgn varede præcis så længe, jeg lod den vare. Rasmus ringede til Camilla fra bilen på vej til firmaets hovedkontor og bad hende kun om at være i mødelokalet på 9, sal klonen 11:00. Han sagde ikke hvorfor. Hun accepterede for hurtigt. Og den hastighed. Senere. Ville han huske som det første tegn, han valgte ikke at se mødelokalet på 9. Sal havde et glasbord, der var for langt til enhver behagelig samtale. Og det var der, klokken 11:00, at Rasmus placerede den bærbare computer midt på bordet, vendt mod Camilla, og trykkede play på optagelsen af Isabellas opkald med efterforskeren, autoriseret af ham selv med en enkelt advarsel. Optag alt. Camilla hørte sin egen stemme komme ud af computerens højttaler, der bekræftede betalingen. Hendes ansigt,
som Rasmus havde kendt i 8 år, gik gennem 3 forskellige udtryk, før det besluttede, hvilket hun ville bruge. Først chok, derefter beregning. Til sidst en tvungen ro, der ikke narrede nogen i rummet. Det er taget ud af kontekst, sagde hun. Krydsede armene. Ud af kontekst hvordan? Isabella spurgte. Nærmede sig bordet for første gang. Hvad er den kontekst, der forklarer et overførselsbevis med dit navn? Betalende for falske billeder af mig gravid med en fremmed. Jeg vil ikke diskutere det med dig, svarede Camilla, uden at se på hende. Øjnene fastnede på Rasmus, som om han var den eneste dommer, der betød noget i rummet. Hvilken kontekst forklarer, at du betalte en mand for at posere med en gravid kvinde ved et restaurantbord? Spurgte Rasmus. Stemmen så lav, at hele rummet syntes og blev koldere. Camilla kiggede på Isabella, der stod ved vinduet med krydsede arme, uden hastværk med at gribe ind. Derefter kiggede hun tilbage på Rasmus, og noget i hende syntes at løsne sig. Som et reb, der havde holdt for meget vægt i for lang tid. Jeg var 26 år, Rasmus. Jeg startede i dette firma som praktikant og blev den person, din mor stolede mest på efter dig. Hun sagde til mig med disse ord, at en familie som din ikke overlever med en hustru, der ikke ved, hvordan man opfører sig ved et forretningsbord. At Isabella var smuk, men ikke havde den klasse til at bære Knudsen efternavnet resten af sit liv. Det gav dig ikke ret til at ødelægge et andet menneskes liv, sagde Isabella, stemmen lav, men skarp. Jeg ved det nu, svarede Camilla, og for første gang lød stemmen uden nogen rolig fernis. Dengang så jeg kun en måde at endelig være tilstrækkelig for en, der aldrig ville behandle mig som en rigtig datter, kun som et nyttigt redskab. Det var forkert. Jeg ved, det var forkert. Men jeg var 26 år, og en rig kvinde fortalte mig, at jeg kunne få en plads i en familie, hvis jeg hjalp med at rydde vejen. Det er en løgn, afbrød Rasmus. Stemmen steg for første gang. Spørg hende, svarede Camilla og pegede med hagen mod døren, som om Birgitte kunne komme gennem væggen, bare ved at blive kaldt. Birgitte Knudsen trådte ind i lokalet 3 minutter senere, kaldt af en assistent, som Rasmus havde sendt efter hende uden at forklare noget, og stoppede i døråbningen ved synet af de 3 der. Den bærbare computer åben på bordet. Stilheden var for tung til at handle om arbejde. Hvad sker der her? Spurgte hun. Justerede sin halskæde i en gestus, Isabella genkendte på lang afstand. Den samme gestus fra en, der køber tid, mens hun beregner det rigtige svar. De vidste det, sagde Rasmus. Uden omsvøb. Kiggede direkte på sin mor. De vidste, at billederne var falske. Birgitte svarede ikke med det samme. Gik langsomt gennem lokalet. Satte sig på stolen for borden, som om det stadig var hendes kontor. Og først derefter konfronterede hun sin søn. Hun virkede ikke skræmt. Hun virkede som en, der beregner, hvor mange kort hun stadig havde på hånden, før hun besluttede, hvilket hun ville spille. Fingrene trommede let på glasbordet. Den samme gestus, Rasmus genkendte fra års forretningsmøder, hvor han havde set hende forhandle om meget større ting end det lokale. Jeg vidste, at den forening ikke ville holde, sagde hun. Hvert ord valgt med den omhu som en, der allerede har øvet sætningen, før hun behøver at sige den højt. Jeg kendte ikke detaljerne. Camilla tog sig af detaljerne. De sagde til mig, at jeg skulle tage mig af det, sagde Camilla. Og for første gang skældede hendes stemme for alvor. Ikke af beregning. De så på mig i deres eget kontor og sagde, løs det her, før han begår en fejl, som hele familien vil betale for. Jeg løste det, som jeg kunne. Isabella havde ikke stemmen en eneste gang. Stod stille ved vinduet. Lod de 3 personer ved bordet drukne alene i deres egne ord. Og først da stilheden blev for stor for nogen at opretholde, nærmede hun sig bordet. Jeg kom ikke her for at bede nogen om undskyldning, sagde hun. Jeg kom her, fordi fra i dag er det mig, der bestemmer det næste skridt. Ikke dem, fru Birgitte. Ikke dig, Camilla. Det er det. Birgitte justerede sin halskæde igen, men denne gang var gestusen langsommere, mindre sikker. Isabella, jeg forstår, at du er såret, men trusler løser intet mellem civiliserede mennesker. De har altid forvekslet civilisation med magt, svarede Isabella. Det er forskellige ting. Den ene læres med uddannelse, den anden med penge. De har begge dele. Og alligevel valgte de at bruge begge dele forkert, før Birgitte kunne svare tilbage. Tog Isabella et skridt tættere på bordet. Sikrede sig, at det sidste ord i det rum var hendes. Det er ikke en trussel, svarede Isabella. Det er en advarsel. Konkurrencen for Hotel Bella Vista lukker næste fredag, og de ved lige så godt som mig, at mit projekt er det bedste af de 3, hvis det går til et andet arkitektfirma. Af en hvilken som helst grund, der ikke er teknisk kvalitet, vil hele denne dossier ende på en advokats bord inden dagens udgang, og derefter på en journalists bord. De har 4 år at tænke på en god grund, der forklarer, hvorfor en kvinde på deres alder og med deres navn har betalt folk for at forfalske beviser mod moderen til deres egne børnebørn. Det er det. Helt ærligt. Jeg kan ikke tænke på nogen. Birgitte svarede ikke. Rejste sig langsomt fra stolen. Justerede jakken på skuldrene. Med værdigheden fra en, der stadig forsøgte at forlade scenen med kontrol. Og forlod lokalet uden at tage afsked med nogen.
Camilla forlod lokalet først, uden at sige mere. Hældene klikkede for hurtigt på det kolde gulv i gangen. Ingen fulgte efter hende. Hun satte sig ind i sin egen bil på parkeringspladsen ved bygningen. Lukkede døren og sad der et stykke tid med rystende hænder på rattet, ringede et nummer på sin mobil og lagde på, før det første ring var færdigt. 3 gange i træk. Alene, uden at nogen så. Birgitte blev lidt længere i lokalet, efter Due-patriarkens niece var gået. Ordner papirer, der ikke behøvede at blive ordnet. Bare for at have hænderne beskæftiget, mens hun bearbejdede omfanget af det, der lige var faldet sammen foran hende. Rasmus observerede sin mor med en afstand, han ikke havde følt i årevis, som om han så hende for første gang, uden det filter af automatisk kærlighed, som ethvert barn bærer, indtil det en dag holder op med at bære det. Isabellas advarsel holdt ikke Birgitte tilbage længe. Den følgende torsdag ringede kontorets telefon før 9, og Bianca løb ind på Isabellas kontor med et hvidt ansigt. De har annulleret konkurrencen, sagde Bianca. De ringede lige nu. De talte om intern omstrukturering af projektet. De sagde, at de ville genåbne processen om 6 måneder. Isabella, det findes ikke. Ingen annullerer en sådan konkurrence i sidste uge uden en reel grund. Hun ringede straks til entreprenørfirmaets kontor. Og efter at have talt med 3 forskellige receptionister, lykkedes det hende at tale med den samme assistent, der havde noteret hendes svar 2 gange under præsentationen. Han lød ubehagelig i telefonen, valgte ordene med den forsigtighed, der kun findes, når nogen er blevet instrueret i ikke at sige for meget. Beslutningen kom fra oven. Fru Isabella, jeg kan virkelig ikke sige mere end det. Fra oven hvordan? Fra fru Birgitte. Assistenten svarede ikke. Hans stilhed var svar nok. Isabella kiggede på telefonen et sekund, følte gulvet, hun troede var fast, viblet under hende. Birgitte havde besluttet at kæmpe i stedet for at trække sig tilbage. Og slagmarken, hun havde valgt, var præcis det eneste sted, hvor Isabella stadig kunne miste noget, der virkelig betød noget. Hendes eget arbejde, bygget alene, uden hjælp fra nogen. I 4 år tilbragte hun hele eftermiddagen lukket ind på kontoret, og først hen ad 6 huskede hun en detalje. Hun havde gemt bunden af hovedet uden at give den væk dengang. Efternavnet på betalingskvitteringen. Due, det samme efternavn som den fusion. Knudsen-familien havde jagtet i månedsvis den samme gruppe, som Birgitte hele tiden nævnte ved middagsbordet, som om det var den vigtigste sejr i hendes liv. Isabella ringede til efterforskeren igen, bad kun om en bekræftelse. Og svaret kom på mindre end en time. Camilla var niece til patriarken af Due-gruppen. Den brik, som Birgitte havde brugt i årevis som en bro til at lukke aftalen. Det var ikke følelser, der holdt hele den alliance sammen. Det var forretning. Isabella gik ikke til nogen advokat denne gang. Hun tilbragte natten med at tænke, uden at kunne sove ordentligt, og vendte hver brik på brættet, indtil hun så den eneste bevægelse, der virkelig var noget værd. Hun aftalte et møde direkte med patriarken af Due-gruppen, alene kun medbringende porteføljen og en printet kopi af betalingskvitteringen med hans nieces navn fremhævet i guld. Hans kontor lå 3 etager over Birgittes eget, og Isabella satte sig foran den gamle mand uden at bede om lov til at sætte sig, i det hun placerede dokumentet på hans bord, endnu inden hun præsenterede sig ordentligt. De ved, hvem jeg er. Arkitekten, der præsenterede for Hotel Bella Vista. Min niece kommenterede, sagde han. Deres niece betalte for at forfalske beviser, der ødelagde mit ægteskab for 4 år siden, sagde Isabella, uden omsvøb. Og nu, hvor jeg har opdaget sandheden, har familien, hun beskytter, besluttet at annullere en konkurrence, som jeg alligevel ville have vundet. Jeg kom ikke her for at bede om en tjeneste. Jeg kom for at vise, hvad der eksisterer. Hvis de foretrækker at beslutte med fuldstændig information i stedet for at beslutte i blinde. Den gamle mand læste dokumentet i stilhed, genlæste det, og først da løftede han øjnene til hende. Spurgte kun én ting. Om det var kommet i pressen. Og da han hørte, at nej, endnu ikke, bad han om 24 timer. Dagen efter kom e-mailen til Isabellas kontor, underskrevet af Knudsen-gruppens direktion, uden Birgittes underskrift noget sted. Konkurrencen for Hotel Bella Vista var opretholdt. Den oprindelige frist genoprettet, og hendes projekt vandt enstemmigt. Endnu inden den formelle afstemning fandt sted. På samme direktionsmøde. Selvom Isabella først ville kende detaljerne uger senere, havde Rasmus bedt om ordet og formelt foreslået, at enhver beslutning vedrørende hans personlige liv, inklusiv ethvert spørgsmål vedrørende døtrene, ikke længere skulle passere gennem hans mors uformelle godkendelse. En ordning, der aldrig havde været officiel, men som havde fungeret i årevis, som om det var lov. Anmodningen blev godkendt uden debat. Birgitte, siddende for bordenden, sagde ikke et ord under hele afstemningen. Bianca læste e-mailen 2 gange højt, bare for at være sikker på, at hun ikke drømte. Hvordan har du opnået det? Spurgte hun. Jeg troede ingen, der ikke fortjente at blive truet, svarede Isabella. Lukkede den bærbare computer.
Jeg vidste bare den rette person, hvilken af de 2 ting, der kostede hendes familie mest at miste. En forretningsaftale. Ved at miste det gode navn. Arbejdet på Hotel Bella Vista begyndte 6 uger senere. Isabella gik personligt ud til byggepladsen den første dag. Hvid hjelm, skriveplade under armen. Tjekkede hver detalje af fundamentet med samme omhu, som hun brugte til at gennemgå pigernes lektier. En journalist fra et arkitekturmagasin bad om et interview for at tale om hendes karriere. Isabella accepterede. Fortalte historien om, hvordan hun åbnede sit eget firma alene. Uden at gå i detaljer om resten for den del, besluttede hun. Var kun hendes at gemme eller fortælle på den måde, og det tidspunkt, hun ønskede. Bianca omfavnede hende den dag, hvor skiltet for byggeriet blev sat op. Firmaets 2 navne graveret med store bogstaver ved indgangen til byggepladsen. Vi klarede det, sagde Bianca, med våde øjne, som hun ikke engang forsøgte at skjule. Du klarede det med mig, rettede Isabella. Omfavnede hende tilbage. Glem aldrig det. Camillas afgang fra firmaet skete ikke i et lukket lokale, langt fra alles øjne. Det skete en mandag morgen. Midt i det åbne kontorlandskab på 9. etage. Da patriarken af Due selv dukkede uanmeldt op, ledsaget af 2 advokater, og bad hende samle sine egnele fra bordet lige der, foran hvem der ville se. Camilla skreg ikke, græd ikke foran nogen. Lagde ikke pennen det lille fotoramme med et gammelt billede af sin egen mor og en noseblok væk. Alt langsomt, som om hver genstand vejede mere, end den burede. Rundt omkring lå hele det åbne kontorlandskab, som om de arbejdede. Hver medarbejder fulgte scenen ud af øjenkrogen. Ingen vågede at stoppe med at skrive rigtigt, men ingen skrev heller noget, der gav mening. Da hun passerede Rasmus' kontor, stoppede hun et sekund ved døren, og han løftede blikket mod hende. Jeg bad ikke om at blive født ind i en familie, der kun ville have mig nyttig, sagde hun lavt, uden glans i stemmen, bare en dyb træthed. Jeg vil bare være tilstrækkelig for nogen. På en eller anden måde valgte jeg den forkerte måde. Rasmus svarede ikke. Ikke fordi han ikke havde noget at sige, men fordi han for første gang i lang tid forstod, at nogle sætninger ikke behøvede et svar for at være sande. Isabella, der observerede scenen fra døren til sit eget kontor, følte et øjeblik noget, hun ikke havde forventet at føle, ikke direkte medlidenhed, men en ubehagelig erkendelse af, at smerte også kan skabe monstre, uden at det sletter den skade monstret forårsager. Hun sagde intet til Camilla, behøvede ikke længere at sige noget. Birgitte dukkede op på Isabellas kontor 3 dage senere, uden sine sædvanlige smykker, uden sine sædvanlige ringe, klædt mere simpelt, end Isabella nogensinde havde set hende. Hun stod et stykke tid i døren, før hun trådte ind, som om hun skulle samle mod, hun ikke havde brugt i årevis. Jeg kom her alene, sagde hun, satte sig i stolen uden at vente på invitation, uden advokat, uden Camilla, uden min søn til at blødgøre det, jeg vil sige. Isabella tilbød ikke kaffe. Trak ingen stol frem for at gøre den anden komfortabel. Hun ventede bare. Jeg valgte forretning frem for familie engang, og jeg så prisen for det i min egen søns ansigt sidste mandag. Birgitte fortsatte, kiggede på et vilkårligt punkt på bordet, ikke på Isabella. Jeg kom ikke for at bede dig om at glemme. Jeg kom, fordi der er 2 piger, der bærer mit blod. Og jeg tilbragte 4 år uden at kende deres navne på grund af min stolthed, ikke deres. Jeg er endnu 70 år, Isabella. Jeg har begravet en mand. Jeg har set en livslang forretning næsten falde sammen 2 gange. Det eneste, jeg ikke vil begrave nu, er chancen for at lære 2 børn at kende, der endnu ikke rigtig ved, at jeg eksisterer. Isabella tav i lang tid og lod vægten af den sætning fylde hele rummet, før hun svarede. Hun huskede natten i garagen, gardinet, der bevægede sig i vinduet på første sal, den måde denne kvinde altid vidste præcis, hvor hun skulle stå, uden nogensinde at behøve at snavse sine egne hænder. Sofie og Helene, sagde hun til sidst, og de vil ikke lære dem at kende for det, de har gjort. De vil lære dem at kende for det, de gør fremover. Hvis jeg beslutter at give den chance, og det er stadig ikke besluttet. Birgitte nikkede en gang, og rejste sig for at gå uden at diskutere, uden at forsøge at overbevise, på den måde som en, der endelig har lært, at nogle døre ikke skal tvinges 2 gange i samme liv. 3 uger senere vendte hun tilbage, ikke med en anmodning, men med et lille, næsten sky spørgsmål om, hvorvidt hun måtte komme med en kage til pigernes fødselsdag. Bare for at sætte den ved døren, uden at behøve at komme ind, hvis Isabella ikke ønskede det. Isabella lod hende komme ind til stuen og observerede på afstand, mens Birgitte viste Sofie og Helene et gammelt fotoalbum af Rasmus som barn, og pegede på, hvilken af de 2, der lignede ham mest. Det blev ikke et dagligt besøg, men det blev til noget. Langsomt, som virkelige ting plejer at blive til. Rasmus ventede ikke på, at Isabella skulle bede om noget. Han gik alene til statsforvaltningen ugen efter, registrerede sit eget navn som far på pigernes dokumenter og oprettede, med Due-familiens advokat, som han selv havde opsøgt, en font i pigernes navn, som ingen Knudsen kunne røre uden Isabellas underskrift. Det ændrer ikke de 4 år, sagde han til hende, da han en lørdag eftermiddag overrakte papirerne, uden at bede om noget til gengæld. Jeg ved det. Jeg vil bare ikke, at det skulle forblive kun i ord. Isabella læste papirerne langsomt,
ved køkkenbordet, mens han ventede på den anden side uden at presse. Da hun var færdig, blev hun siddende og kiggede på hans underskrift nederst på den sidste side i lang tid. Hvorfor nu, Rasmus? Du kunne have gjort dette for 4 år siden, hvis du blot havde ringet til hospitalet for at tjekke. Ja, sagde han uden at forsvare sig. Jeg har ingen god nok forklaring på det. Jeg kan kun prøve at være anderledes fremover, selvom jeg ved, at det ikke sletter det, der allerede er sket. Isabella foldede papirerne sammen igen, lagde dem i køkkenskuffen, hvor hun opbevarede pigernes vigtige dokumenter og sagde intet mere om emnet den eftermiddag. Men noget i den måde, hun gemte papirerne på, omhyggeligt, på den rette plads, sagde mere end nogen sætning ville kunne. Den følgende lørdag dukkede Rasmus op ved Isabellas dør med en papirdrager i hånden af det, man køber i en kiosk, og spurgte uden ceremoni, om han måtte tage pigerne med til pladsen for at flyve med drager, inden vinden skiftede. Isabella stod i dørkarmen og kiggede på den krøllede drager i et hjørne og grinede næsten. Du kan ikke engang flyve med drager, Rasmus. Jeg har 4 år at indhente, svarede han og trak på skuldrene. Dårlig drageflyvning kan være det første punkt på listen. Og hvad hvis pigerne ikke vil med? De sagde allerede ja i går, da jeg spurgte dem i telefonen, indrømmede han med et halvt smil. Jeg kom bare for at bekræfte det med dig til sidst, velvidende at det var det sværeste svar at få. Hun gik med, i det hun sagde til sig selv, at det bare var for at holde øje med pigerne nær vejen, og tilbragte hele eftermiddagen siddende på en bænk og så Rasmus løbe efter den sammenfiltrede snor, faldende 2 gange i græsset, med Sofie, der skreg instruktioner, som han aldrig fulgte ordentligt, og Helene, der lå så meget, at hun næsten ikke kunne holde spolen. Sofie, der tilbragte hele eftermiddagen mere reserveret, slap efterhånden også løs, korrigerede hver af Rasmus' fejl med en streng lærers tålmodighed, hvilket fik Isabella til at smile mere end en gang skjult bag sin mobil. I et af disse fald blev han liggende i græsset et stykke tid og kiggede op mod himlen, og Isabella nærmede sig uden at bemærke, at hun havde rejst sig fra bænken. Er du okay? Bedre end nogensinde, sagde han og hostede lidt græs, der var endt i munden, hvilket fik Helene til at le så højt, at hun skræmte en flok duer i nærheden. Jeg har aldrig haft det bedre i mit liv, fuldendte han og grinede stadig liggende og kiggede op på hende med et ansigt, hun ikke havde set i 4 år. Det ansigt, han havde, da de var kærester, og han endnu ikke havde lært at skjule, hvad han følte bag bestyrelsesmøder. Pigerne løb hen til ham, fandt det morsomt at se deres far ligge i græsset, og et øjeblik var de 4 der. En bunke af latter og ben og den glemte dragesnor på jorden, og Isabella observerede det udefra et sekund, som en, der ser en scene, hun ikke er sikker på, hun fortjener at være en del af. Isabella rakte ham hånden for at hjælpe ham op, og han holdt den et sekund længere, end han behøvede, før han slap. De to tog et øjeblik. Lyden af pigerne, der lå i baggrunden, fyldte rummet, som ingen af de to rigtig vidste, hvordan de skulle fylde med ord. Jeg vender ikke løbende tilbage til dine arme, bare fordi du har lært at flyve dårligt med drager, sagde hun, men uden at give helt slip på hans hånd. Og det ved jeg, svarede han. Jeg vil bare have en lørdag. Resten vinder jeg lidt efter lidt, hvis du lader mig. En lørdag, gentog hun, som en, der tester årets vægt i munden, før hun accepterer og bærer det hjem. Drengen steg endeligt op, da solen allerede var ved at gå ned, trukket af eftermiddagsvinden. Og Sofie og Helene løb efter den skygge i græsset, skrigende på en måde, som kun børn kan skrige, uden nogen vægt gemt inde i brystet. Isabella blev stående der, med hånden stadig varm fra Rasmus' berøring, kiggede på sine døtre, der løb frit, og følte noget, hun ikke havde følt i 4 hele år. Det var ingen sikkerhed for fremtiden. Det var bare et dybt åndedrag. Det første i lang tid, der ikke fulgte med en regning. Hun skulle lukke alene. Hun lovede ham intet den dag, og lovede intet de dagene, der fulgte. Men hun begyndte at lade døren stå ulåst om lørdagen. Og det for en, der kendte størrelsen af den mur, hun havde bygget, var allerede mere svar, end noget ord ville kunne give. Lørdag blev til uger, og ugerne blev til en vane, som ingen behøvede at navngive højt. Rasmus lærte endelig at flyvedrage ordentligt. Han lærte også at flette Helenes skæve hår, at huske, hvilken dyrebog Sofie ville læse, inden hun faldt i søvn. At være tavs, når tavshed var det, hans stille datter havde brug for ham. Han blev ikke mand igen. Han blev først en rigtig far, og først efter måneder med at være det ordentligt uden at kræve noget til gengæld, begyndte Isabella også at lade noget større åbne sig ind i hende. Tillid vender ikke tilbage gennem den dør, den gik ud. Den kommer ind gennem en ny bygget sten for sten. På den måde Isabella vidste, hvordan man byggede bedre end nogen anden. Hvis der er et øjeblik i denne historie, der har banket i dit hoved, så fortæl mig herunder, hvad det var. Isabellas stilhed i garagen den første nat, det øjeblik Camilla brød sammen foran alle, eller Birgitte, der sad alene og bad om at blive hørt. Fortæl mig også, hvor du hører det fra nu, og hvad klokken er hos dig. Vi læser hver kommentar. Hvis denne historie har rørt dig, så send den til en, der har brug for at høre den i dag. Giv et like, så flere mennesker kan finde denne historie. Og hvis du er nået hertil og stadig ikke abonnerer, så tryk nu, for der er mange flere historier som den på vej.